Jeg har et forhold til min souschef. Jeg så nok, vi har fået en ny indflytter. Du er beskilt. Jeg er ikke helt skilt endnu. Vi er lige fået. Havde du regnet med, at vi skulle være kærester? Der er mig. Det er altså fedt at danse salsa. Ja, det er et brugt meget herude i Valby. Hvad fanden er det med de mennesker på den her?